Hej, vi hedder Kenneth og Thomas, og vi har virksomheden Priam. Formålet med Priam er at gøre verden til et bedre sted. En af de ting, vi går særligt op i, er at hjælpe den danske journalistbranche. Journalistbranchen har en opfattelse af, at internettet har tvunget dem til at løbe hurtigere, da vi, brugerne, konstant efterspørger nyheder. Der er også en opfattelse af, at journalister er unikke til at producere de nyheder, som brugerne elsker. Vi er en anden opfattelse. Vi mener, at mange nyheder kan produceres automatisk, så journalisterne kan fokusere på de mere tidskrævende og researchkrævende opgaver. Derfor synes vi, at du skal komme til Den Gode Dag, hvor vi vil vise en prototyp på vores seneste projekt. Et projekt, der kommer til at spare de danske medier en del ressourcer. Vi håber også, at det kommer til at spare læserne for en masse ligegyldige og overfladiske nyhedshistorier. Så kom til Den Gode Dag for at se en demonstration af projektet. Også for at høre om vores andre projekter, som også handler om at gøre en forskel til det bedre. Vi ses den 18. maj til Den Gode Dag.